Halløj, alle mine dejlige freaks, så har vi fået serveren opdateret, som de fleste nok har opdaget, så forhåbentlig alle. Så bliver vi nødt til at lave nogle ændringer på fortabt i forbindelse med den måde, som vi kørte vores loading af inventory og så videre på. Fordi at det simpelthen var begyndt at skabe en del lag på serveren. Så det der er sket nu her, det er at når du skifter kapitel, så dine ting bliver slettet ved kapitelskift, så husk at smide dine ting i ændretesten. Det er sådan, at ens inventory bliver endnu nu ikke delt op i forskellige kapitler. Det eneste, der bliver delt op i forskellige kapitler, det er ens ændretest. Så det vil sige, at jeg kan proppe ting i mit ændretest, og proppe en masse stenhakker her i. Og så lad os sige, så vil jeg TP til hulen. Så gør jeg det. Men hov, nu lavede jeg da en fejl, fordi jeg havde en masse ting på mig, da jeg TP til hulen. Og som I kan se i chat nu, så står der inventory clear. Så hvis nu jeg går tilbage igen til fortabt, så alt det jeg havde på mig, det er så forsvundet. Det er simpelthen blevet slettet. Og det er fordi nu det er den samme inventory, man kører hele vejen igennem. Det betyder altså, at ens ender chest, der er det vigtigt, når ens gang man skifter kapitel, så prøver man tingene i ens ender chest. Fordi at jeres ender chest, de er forskellige i alle kapitler. Se her, ender chest i hulen, det er anderledes end det, der er i fortabt. Det vil sige, at på den måde så har man stadig mulighed for at gemme nogle forskellige ting i forskellige kapitler. Men det er så vigtigt, når man så er færdig, hvis man er nede i fortabt og hyggeligt. Så når man er færdig der, så tager man så lige alle sine ting, proppler i ender chesten, og så skifter man kapitel. Men først der. Det er det samme, når du ranker op, så bliver alle de ting slettet, så du skal gennem tingene. Så skal du også jeg har så ikke lige penge til det. Så skal du også huske at proppe alle ting i enderchesten der. Som er den her, der lige usynlig nu af en eller anden grund. Ellers så forsvinder de altså. Og nej, vi kan ikke give ting tilbage, som er blevet slettet. Og hvis ikke du havde opdaget vores lille video her omkring, og vores message of the day på selve Minecraft-listen og alle de forskellige ting, om at det ændrede det filsystem her, og du ikke fik dine ting sikker i en kiste i dit hus, så er de desværre bare væk nu. Det er ikke noget, vi kan gøre noget ved, men sådan er det bare. Så fik du ikke ting i sikkerhed, så er de desværre forsvundet væk i al evighed, og kan ikke komme tilbage. Det beklager jeg selvfølgelig, men det er desværre lidt sådan, livet det er. Bare lige for at gå over det en gang igen, så vil jeg gerne lige tage de nye ting, der også skete her for et stykke tid siden. Med PvP-tag. Der står her, ved PvP-tag er du ikke sikker i safe zone. Det vil sige, går jeg herud, bliver slået af en person, og så hopper jeg tilbage herind, så er jeg altså ikke i sikkerhed. Den person, der PvP-taggede mig, og kun den ene person, kan så stadigvæk jagte mig og slå mig ihjel, selvom jeg er herinde. Men selvom man kommer i safe zone, så skal man så stadigvæk løbe rundt ind i safe zone, indtil at ens PvP-tag er væk. Og så kan man stå stille, og så kan personen ikke dræbe en. Men så længe personen har PvP-tagget en, så kan man stadig ikke slås ind i safe zone. Derudover også, når man joiner serveren for første gang, så har man 5 minutter, hvor folk ikke kan dræbe en, og der har man så lige til at gå rundt og finde ud af, hvor minerne er, og eventuelt, hvis man lige kan nå at skaffe lidt penge til, at man kan få en hytte osv. Så det er sådan set lige derfor, det er. Og respawn, det vil sige, når du er blevet dræbt, så har du også lige 15 sekunder. Hvor folk ikke kan dræbe dig. Og det er mere lige i forhold til, hvis der står nogen herude og camper, så har man mulighed for at løbe forbi dem, og så forhåbentlig så mister de interessen for en. Og så kan man så lige komme i sikkerhed, inden at de kan nå at dræbe en igen. Yes. Jeg tror egentlig bare, det var det. Jeg gerne vil så lige sprede budskab omkring det her. Vi synes, jeg gør det sådan rimelig åbenlyst med den her store besked herunder, men jeg ved også, at nogle de går bare over og klikker, fordi de er det vant til, så kommer de også til at miste deres ting. Så jeg håber, at vi kan være gode til også jer inde på serveren og dele videnskaben ud. Men det skulle også gerne være med til, at vi får en del mindre lag på serveren det her, så forhåbentlig så bliver det rigtig godt. Det kan man ikke engang sige over måske her. Men bare lidt slutning, så vil jeg egentlig bare lige sige tak til 2006 Mathias, I'm Olli, YouTube, Badgirl.dk og Sophie 001, som er vores seneste donator her på serveren. Det er dejlige folk som dem, som er med til at holde serveren op køre.
Det er vi super glade for, at der er nogen, der har lyst til at støtte serveren, så den kan blive med at løbe rundt. Så yes, men det var sådan set bare lige ændringerne, og ellers så skulle alt gerne være, som det plejer at være. Man har, skal man sige, nu skulle vi gerne have en server, som lagger mindre, sådan at vi bedre kan lave nogle fede ting herinde. Det glæder jeg mig i hvert fald selv personligt rigtig meget til, at vi forhåbentlig får for knas med lidt lag, sådan vi kommer til at blive mange flere mennesker inde på Fortaps, der kan hygge os sammen. Så yes, det var bare det. Kan I have det rigtig godt. Indtil vi ses næste gang, alle mine dejlige freaks. Bye bye.